Hej, det er Felix Short, og hej, det er Felix Short, og der var jeg kommet til, det siger, hej folkens! Det er fordi, jeg vil sidde, hvor jeg har en ven med på besøg, og han hedder Mark, og ja, det er sådan, det er lidt ude at gå. Han går bag mig, hvis I kan se ham. Han er der. Okay. Så går vi rundt med min tablet og sådan noget, og det er den hele tiden, de sidder og filmer på. Og så ja, giv mig nogle tips. Kan vi vise dig nogle biler og alt det der? Ja. Campingvogn. Okay. Sådan her. Sådan ser det ud over det hele. Kan du se den røde bil? Prøv at se. Ham kender jeg, ham der kører den. Hvor nu stille. Prøv at se. Super fedt. Se her i alt. Så løfter den lige op. Og så er der ikke mere. Det var det. Men Ja, den røde stærkeste bil. jeg ved det godt, jeg skal gå forrest. Og sådan det det. Vi går på det grønne græs. Som sko, de bunker nøjes. Det bolle. Kig på græsset i stedet for mor. Okay. Kan I se de sorte bil der? Som vi viser jer nu. Og så går lige ind i min Det er så den campingvogn. bil, Det er min som jeg har. campingvogn, den der. Det hedder Mark. Det der, det er min Og den campingvogn. kan jo fandme gå over det her. What are you doing? Ja, vi laver film. Hvad? Kom nu. Doing. Hvad er sådan en doing? Okay, så vi vil sidde og der sådan bliver alt muligt, men det laver vi lige klip med. Jeg sidder og gynger lige nu. What are you doing? Hvad laver I? Det er også en babygyng. Jeg sidder altså ligesom og gynger. Det går ondt i min røvhul. Kan I se, hvor højt det bliver næste gang? Hvad så? Du. What did you doing? What did you doing? Den ser. Min YouTube-kanal, den hedder Felix. Det hedder jeg. Felix. Felix. Og mit efternavn Jørgen Olsen. Så jeg vil lave nogle værmøller. Og ja, hvis du ved, hvad værmøller er, så skal jeg vise dig det. Man løber så. Så skal man bare hånd, og så. Så er det. Tror jeg ikke så. Jeg skal løbe og så. Så ned i græsset og så bare. Og gør det, husk lige at gøre det græs. Ellers kan det kan jeg også. TNT! Hey! Min storebror, han er på Alhage. Hans video, det er Political Games. Så jeg vil smid et like på den. Giv mig nogle 50.000 billioner likes. Eller skriv ned i kommentarerne. Og så ja. Beskrivelsen, hvad fuck nu det hedder. En fuck det der. Børnene. Mark, kan du lige komme her og sige farvel? Til alle dem rave mennesker, der sidder og tager med. Ikke så. Fordi jeg kender en, der hedder Mathilde. Hun
har fødselsdag i dag og sådan noget. Ja. Og jeg skal lade sådan mig. Hej hej. Hej hej. Tusind tak fordi du så med. Husk at smide et like og hvad nu jeg sagde. Hej hej.